Der er nu kun en uge før det er juleaften. Velkommen til Glad. Jeg hedder Jeppe. Og jeg hedder Brian. Og vi har nogle rigtig dejlige juleprogrammer klar til jer derude. Men det skal også handle lidt om klima. Og så skal vi se, at Tommy skal op i Åbenrå gågade og se, om han kan få et nyt kys. Se, om det lykkes. Nye program med Tommy i Åbenrå gågaden. Ja, og nu skal det handle lidt om klima, fordi klimaet, det er jo vigtigt for os. En af vores kollegaer, Simon, har nemlig opfundet et klimabil for at spare på strømmen og energien. Så vil der automatisk komme et vindtryk, og det vindtryk vil vi udnytte og faktisk få ind i kabinen og så få dannet strøm til de fire batterier, som jeg har sat ind i den, ja. Så der er nok strøm. Hvad siger du til min idé? Der er meget fokus på klima i år. Mange af verdensmålene handler faktisk om klima. I hele verden dyrker de rigtig meget solenergi og vindenergi. Og hvis vi nu snakker om vindenergi, så har jeg en skide god idé til en klimavenlig bil, der faktisk kører på vind. En bil, der kører på vind, skal helst ikke have for meget modstand, så jeg har valgt med min bil, den skal have lidt i spidsen, i snuden på bilen. Og så kommer der en ordentlig flade, sådan en kølehjem på selve bilen. Og man skal stadig huske, at vinden den skal gerne glide nemmest muligt op til kabinen, så det er faktisk er luftmotoren, der giver faktisk vindens energi. Men jeg kan prøve at tegne, hvordan kabinen vil se ud indvendigt, så de bedre kan fornemme også, hvordan det vil se ud indeni. Og så indeni her, der vil det være i enden af den her motor her, eller en lille motor. Men det fedeste er ved bilen også, dens batterier, den har ikke kun ét batteri, den har faktisk op til fire store batterier. Og så er der nogen, der sidder og tænker, ja, hvad så hvis det er vindstille? Jamen det fedeste er, hvis du er oppe i en fart med en bil, hvad der er vindstille, så vil der altid komme en vindtryk. Og det er det vindstille, som vi vil udnytte til energi til selve bilen. Så er den skide slået. Nu vil jeg tage det til en bilforhandler for at høre, hvad han synes om min idé. Hej. Hej. Jeg skulle se, jeg kunne godt tænke mig at prøve at se, hvorfor der faktisk er den mest miljøvenlige bil, I faktisk har. Ja, det er en Renault Zoe. Ren elbil. Ja. Den har vi her. Ja. Og grunden til, at den er pakket ind, det er, det er den nyeste version. Den er ikke engang introduceret endnu. Ja. Men den afløser en tidligere version.
Så skal vi prøve at se. Ja, det vil jeg gerne. Det er en ren elbil. Det vil sige, at den bliver ladet op af strøm, og så kører man. Når man kører, så lader den også selv op, via, at når man bremser og så videre, slipper af speedet, der genererer den også lidt ekstra strøm. Så den er oppe på en radius, kan køre 390 km under opladning. Hvad så med batteriet? Er den ikke dur mere? Er den så ikke umiljøvenlig? Jo, altså det er jo lidt skriveri om, men der ligger en masse planer for det. Så den vej, der går der også, udviklingen også rigtig hurtigt med genanvendelighed osv. Jo. Kunne du forestille dig, at man i fremtiden kan faktisk køre biler på vind? Hvis strømmen kommer fra vindmøller, så kører den jo på vind og et eller andet niveau. Så ja. Det er faktisk sjovt, at du siger det, for jeg har faktisk tegnet en tegning på en idé til faktisk en bil. Det er faktisk kørt på vinddrevne. Spændende. Og det handler faktisk om den her bil. Den kan selvfølgelig være andre former. Men det handler om, at der er luftkabiner oppe i toppen. Og så inde i luftkabinen er det indbygget en propel. Så da du kører med bilen, så vil der automatisk komme et vindtryk. Og det vindtryk vil vi udnytte og faktisk få ind i kabinen. Og så få dannet strøm til de fire batterier, som jeg har sat ind i den. Ja. Så der er nok strøm. Hvad siger du til min idé? Jamen, det ser bestemt spændende ud, og bilfabrikanter, de skal nok arbejde højtryk med at finde ud af muligheder. Og det kunne der være en af dem. Hvorfor ikke? Tusind tak for din mening. Det var faktisk dejligt at høre. Ja, men selv tak, ja. Og det var en fornøjelse. Ja, så det kan være, at jeg skal overveje at køre videre med den her. Ja, jeg prøver det. Jo tak. Og have en god dag. Ja, tak lige måde. Hej. Hej. Ja, klimaet, det er jo vigtigt for os, også lige midt her i juletiden. Og nu skal vi have en, nu er det noget med, at vi skal have lidt mere julestemning, ikke sandt, Brian? Jo, i juleværkstedet. Julen er jo hjerternes fest. Og hvad vil ikke være bedre, end at få en hjemmelavet julegave helt inde fra hjertet? Så nu skal du bare se, hvor nemt det kan gøres, og hvad der skal til for at få den helt perfekte julegave. Nå, Michael, hvad skal du så lave i dag? Jeg skal lave en snemand. En snemand? Ja. Og hvilke ting skal du så bruge? Jeg skal bruge elastikker og knapper og limpistol og lim og en saks. Og selvfølgelig en strømpe. Puha, Michael. Den lugter da vist ikke helt af jul, eller? Det kommer den til. Er du nu sikker på det? Ja. Nu klæder jeg sokken over. Ja. I to. Ja, ja. Halve. Ja, og hvorfor skal den deles i to halve? Fordi den ene, den skal putte ris, og den ene skal bruge som hat. Ja, ja. Og du har tænkt dig at bruge ris som fyld? Ja. Er der nogle andre ingredienser ud over ris, du skal i? Nej, ikke. Og nu tager jeg den her. Er det ris? Ja. Det ligner nu mere det, man kalder for risengrød. Ja, men det er lettere, synes jeg. I stedet for, at man bruger grødris. Okay. Så nu putter jeg risen, grødris, hey, strømpen her. Ja. Og hvad mere? Og så tager jeg den først med elastikker bagefter. Jeg kom lige til at tænke på, hvorfor har du ikke brugt råt ris i stedet for? Det ryger ud, men det gør grødris, det gør risengrød ikke. Det bliver der i strømpen. Oh, ja. Så har man også det at spise, når man bruger sulten. Så kan man tage en skefuld risengrød. Og det er måske, og det er netop den risengrød, som du putter ned i den halve sok, eller? Det var jeg putter i sokken, det kan jo ikke spises, men det kan det i skolen. Bliver det ikke helt plaskevådt?
Har du nogensinde set en tør snemand? Ikke lige umiddelbart, desværre. Så skal den også være lidt våd, jo. Lidt våd? Så må du da håbe, at det ikke kommer til at dryppe ud over. At der ikke kommer noget ud fra snemanden. Det gør det så ikke. Du binder lige den her med elastikker. Så bruger jeg den anden og lægger over som hat. Ja. Og hvorfor bruger du den anden halvdel som hat? En snemand skal jo have hat på. Ja. Men den skal også have et hoved på. Det er kroppen. Ja. Så kommer øjnene hernede. Nede under. Ja. Eller i hvert fald mærke til, at da du tog strømmen af, at den ikke så helt rent ud. Det behøver sådan heller ikke at være. En snemand kan også blive lavet af beskidt sne. Okay. Er du så slet ikke bekymret for, at sokken kommer til at lugte? Nu er jeg på et risengrød i, så nu dufter den bare af jul. Ja. Nu putter jeg knapper på. Ja. Skal du ikke have noget lim på? Jo, det skal jeg. Lige nøjagtigt. Se. Så putter jeg lidt lim her. Sådan. Så lægger vi den der. Og hvorfor putter du så meget lim på? Fordi så holder det bedre. Så ryger knapperne ikke af. Kan du dufte, at suge sokken ikke dufter så meget af suge sokker mere? Suge sok. Ja. Og nu er den ved at begynde at lugte af jul. Så vil jeg sætte øjne på. Ja. Er du sikker på, at det ikke kommer til at gøre noget, nu man har det her mærke rundt om? Det betyder ikke så meget. En hat er jo en hat til en snemand, så det betyder ikke så meget, om det er mærke på. Det tager man ikke så seriøst. Okay. Hvad kan ellers bruge til udover snemanden? Ja, hvad kan den bruges til? Man kan bruge den som dørstopper, man kan bruge den som at stille foran sin computer, man kan stille den ved siden af sit fjernsyn, og man kan bruge den til at give en gave til sin tante eller onkel, eller man kan hænge på juletræet, eller man kan smide væk. Det var godt nok meget, den kan bruges til. Jeg synes faktisk, du er enormt dygtig til det der. Ja. Har du lavet sådan nogle før? Jeg har lavet 758 snemand. Hold op, det må man lige sige. Så må du også være ekspert til det, hva'? Ja, det er jo til hele familien og til bekendte. Okay, har du så mange? Se, nu skal den selvfølgelig have en mund på. Den bruger jeg den der. Ja. Så. Ja. Så er den færdig. Nå, Michael, skal vi så spise noget af den her risengrød? Det laver det, Tobias. Du er også nej. Desværre ellers tak, Michael. Så nemt var det. Og jeg tror, at modtageren bliver helt vildt glad og overrasket for denne julegave. Det tror jeg nu nok. Men vi ses i næste uge til flere spændende julegaveideer. Næste uge kommer det sidste afsnit af Juleværkstedet. Og vi fortsætter i den gode juletema, fordi nu er Poul taget på Kruse Mølle for at finde ud af, hvor julen egentlig godt det er. Hvis der findes nisser, så er Kruse Mølle et rigtig godt bud, hvor de bor. Nu går jeg ind og besøger Nina, som bor her på Kruse Mølle, så hun må vide noget.
Goddag, Nina. Goddag, Poul. Hvad er det egentlig, det dufter? Brunkager. Man kan jo dufte dem helt til dem. Oh. Er det ikke fantastisk? Jo. Nå. Men Nina, jeg har faktisk spekuleret på noget. Nå, hvad har du spekuleret på? Findes der egentlig nætter her på Grusmølle? Er du tosset? Der er jo simpelthen så mange, du. Der er også, jo, hvad? Også drøllenæsser. Dem er der flest af. Vi har jo vores egen nisse, faktisk. Så, så det kan jeg jo lige fortælle dig om her. Vil du hjælpe? Ja, det vil jeg gerne. Godt. Det her, den dig her har jeg faktisk lavet i forvejen. Og så har den været i fryseren, så den er. Ej, det der, prøv lige at se her, du. Det der, det er jo altså ikke rugbrød, vi skærer. Så den er lidt frossen. Du skal sådan lige kigge, og så trykker du bare. Dut. De er så tynde. Ja, det skal de jo faktisk, fordi ellers så får vi sådan en ordentlig humpel. Du kan lige prøve at smage dem her, jeg har smagt. Eller smagt dem, jeg har bagt. Er det ikke gode? Masser af smør, der godt knas i, ikke? Det er det, det dufter af jul. Ja, det er det, det gør. Så altså, hvis du skærer sådan nogle ordentlige humler, så bliver de altså ikke så lækre. Så går du bare i krig. Og tjekker jeg lige ovnen her. Ja. Små tynde, altså de der... De der ordentlige bøffer, der du laver. Nu er ikke pølserne med, vel? Vi skal ikke have blodpøls. Så. Hvor er det, de næsser, de findes? Jamen altså, vi har jo rigtig meget. Vi har jo loftet herovre, som er det gamle kornloft. Det var faktisk derovre, vi startede for 28 år siden. Og der er der jo alle mulige for forskellige. Men næsten har jo også forandret sig meget. Hvordan? Så. Jamen altså, fra at være en lille sådan, hvor mange de byggede nisselandskaber, det er der ikke så mange, der gør i dag. Nu er den blevet sådan lidt mere designet, de nisser der, vi laver, sådan at de måske ikke ligner sådan en helt lille figur, men vi har også nogle, der ligner sådan nogle små levende nogen. Og de er inde i den anden butik, og de er simpelthen så fint lavet, så man tror næsten, de hopper op og bliver levende. Laver I selv jeres nisser, eller hvad? Nej, det gør vi ikke, men de der nisser, jeg lige fortalte om, det er en dame, der hedder Karin. Hun sidder og laver de her nisser, og de andre, dem køber jeg ind. Men vi skal jo til at være færdige. Vi har jo travlt i den her travle juletid. Små, tynde, fine. Jeg tror ikke, du skal søge ind til konditorlaget, Poul. Det tror jeg ikke lige, at det er. Så er du så god til så mange andre ting. Ej, nu kommer det. Du skulle bare presses lidt. Er du gået i gang med julebag hjemme ved dig selv? Praktisk ikke. Jeg kunne næsten ikke kunne lide. Vi begynder at pynte op til jul. Ja. Hvorfor starter I så tidligt? Jo, men det er jo fordi, vi har 3.000 kvadratmeter, og der er altså mange varer, så hvis vi skal nå at sælge det og sådan noget, så skal vi have lidt tid til det. Vi starter i, hvad hedder det? Det hedder efterårsferien, uge 42. Og der starter vi med at have det loft herovre klar. Og så bygger vi lige så stille på, men vi bygger på hver evig eneste uge. Fordi så er det jo advent, og så skal vi på en juletræ og sådan noget. Og så laver vi en masse bud på, hvordan det kunne se ud. Så det gør vi også maden herinde i delikatessen. Så viser vi dem, altså er der noget specielt ved risalamande eller til brunkager eller sådan noget. Ikke? Hvad er Krusmølle? Altså Krusmølle er jo en gammel møllegård for det første fra 1561. Og det er jo sådan en gammel møllebygning. Så har vi boet her i lidt over 30 år, og nu laver vi forretning her i stallen og i de her lokaler, vi har. Så lige nu der er der jo julemarkedet, eller jul på Krusmølle kalder vi det. Og det er faktisk på 3.000 kvadratmeter butik heroppe i et plan, og så er der caféer nede under, som man kan gå ind i. Og resten af året, så er det sådan en helårsbutik, hvor du kan købe alt muligt, og hvor du også kan kigge på de gode grise og dyr, der går udenfor og hygge dig her i området. Ikke? Så vi er sådan et oplevelsessted, kan man sige. Kommer der egentlig mange turister her, når det nu er jul? Ja, det gør der. Der kommer rigtig mange gæster. Altså igen, fordi vi har lavet det i 28 år, så der er rigtig mange, der har en tradition for at komme ned og besøge os. Og så sørger vi jo altid for, at der er noget nyt og lave noget nyt hver år. Så vi dekorerer på en ny måde, og i år der har vi for eksempel taget gården med derude, hvor børnene kan gå ud og løbe om kap med nogle dyr på tid, og de kan hamre søm i, og de kan gå i ski og hoppe i halmballer, og så kan de se, hvordan man bærer brød og få gløk og sådan noget. Så vi laver altid sådan lidt noget nyt hver år, så det altid er spændende at komme her. Er det meget at lave hver dag, så? Ja, det er der.
i dag. Du kan se, nu er vi dækket op hernede, fordi vi faktisk har et selskab inde i det store, og der sidder nogen og spiser brunch. Så vi er altid, der er nok at lave hver dag. Og ellers så forbereder vi jo. Så skal vi forberede til weekend, fordi vi laver jo stort set alting selv, alle salaterne og steger ind og alt det der. Ved du hvad? Så tror jeg faktisk, vores første plade er klar. Så er det bare ned i ovnen og håbe på det bedste. Hvor mange skal de have i ovnen? Jamen altså, det er lidt forskelligt, hvad ovn man har. Det her, det er en gasovn. Den skal man være lidt mere påpasselig med. Så 180 grader og så cirka i en 10 minutters tid. Men man skal bare holde øje med det. Det er altid vigtigt. Skal vi ikke gå ned og sætte os ned ved nisserne? Prøv lige at se her, hvad jeg lige har fremtryllet. Skal vi ikke have sådan en på? Så er der da total stemning. Så har du fået nathulen på, morfar. Nå. Ja, du skal heller ikke sige noget til mig. Det er garanteret heller ikke smukt, er det? Ja, jo, jamen. Jeg er bare for lille. Ah, har du for stor hoved? Ja. Ved du hvad, vi tager den her dåse med, vi har lavet, og så går vi derned. Jeg har nogle. Skål. Jamen skål. Og rigtig glad jul. Og tak. Og i lige måde. Åh, hvor er den stærk der. Krus møllegløk med rom. Det får man nissekulør af. Men se, vi er jo omgivet af de her gode venner, jeg har. Ham her, der ligger oppe og trækker vejret. Har du set ham? Han snorker der. Ja, og han har faktisk... Han har faktisk haft det, den første, jeg købte, dengang vi åbnede, så han er også 28 år gammel, ham der. Det, ja. Men jeg har faktisk også lige sådan en lille historie, jeg lige vil fortælle dig. Det lyder det godt. Ja, og det er... Her, der kan du se den her nissehue, ikke? Jo. Det har faktisk vores husnisse, Puk, den har han sendt til os en gang. Og han har sendt sin hue, og så har han skrevet den her besked til mig. Skal jeg lige læse den for dig? Meget gerne. Så står der her, kære bondemand på Krus Mølle. Jeg har bestemt mig for at bo på denne hyggelige gård i julemåneden. Jeg sender min hue i forvejen og håber, at det må hænge i stallen eller i laden. Jeg er usynlig uden hue og bruger den kun i nattetimerne. Om dagen vil jeg gemme mig bag juletræerne og følge godt med i al travlheden. Med venlig hilsen, husnissen Puk. Ej, hvor en sød historie. Er det ikke en sød historie? Jo. Så, har du mødt Puk så? Altså, hvis det er sådan lidt mørkt, og du ved, lysen er lidt herude, så tænker jeg nogle gange, så ser jeg sådan en lille fis der kommer løvende, og hunden, det gør lidt. Så tænker jeg, kan vide, om det ikke er ham. Ja. Hvad? Sådan en, der går og passer lidt på, og ordner lidt, og klapper dyrene lidt, og sørger for, at de har det godt. Ikke? Det gør nisser jo. Det gør nisser. Men hvad så, er du kommet i julestemning nu? Ja, jeg er kommet rigtig godt i julestemning. Mm. Så nu må jeg hellere komme hjem og få pyntet det sidste op. Gør du det. Skål og glædelig jul. Tak og lige måde, Nina. Ja, julen er altid godt, og jeg elsker julen, så det er godt, vi har det. Og så skal vi se det sidste program, hvor jeg kan huske juletoget i Mellemrøde Kro og Morå, og det har jeg kørt meget med som barn. Hej Lise. Hvor er det hyggeligt at være på Morå station. Det var her juletoget, det kørte en gang imellem Røde Kro og Morå. Det var altid sjovt at komme ud og køre med. Jeg har altid drømt om som barn. Der kørte vi det fra Områd til Røde Kro og hjem igen. Og julemanden han kom med en hel sæk med flørkarameller til alle børn. Og det var jo en gang, man kunne få sodavand der. Så
især det var sne, når man kørte op igennem af skoven med sådan en fin juledamp, så det rigtig fine julehygge ud. Og så kunne man køre postkortet med juletog og det hele. Og jeg kørte med det indtil jeg var 13 år, så kørte jeg ikke med det mere. Det sidste gang, jeg var kørt, der var jeg også set på Røde Kro Station, og det var i 2004. Det var sidste gang, det kørte, og så kom det ikke mere. Brian, hvilken oplevelse fik du med hvilken oplevelse havde du med at køre med tog? Ja, det var en fin oplevelse med det var sne op i gamle skoven, og det var en fin juledamp, og det var sammen med min far og mor og mormor og morfar. Og så kom julemanden også med en sæk med flødekarameller til alle børn. Og hvor gammel var du, da du første gang kørte med juletog? Ja, jeg var gammel, jeg var sådan omkring 2-3 år. Ja, og nu skal vi til at runde af for i dag, men vi er tilbage igen i næste uge med flere juleprogrammer til jer. Så indtil vi ses i næste uge, så må I passe rigtig godt på jer selv derude. Hej!